Året er 1966, og jeg er lige opdaget, at jeg er gravid. Jeg gik på studenterkursus. Ingen måtte vide noget. Altså, dengang var det uhørt pinligt. Det kunne ikke, altså, det var virkelig slemt. Med bankende hjerte, så gik jeg til min far og sagde, kan du så blive gravid? Jeg fik ingen hjælp. Altså, han var benhård. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor han var så benhård. Det er sådan noget med, du er en rendemaske, og det er du selv ude om, og det må du selv finde ud af. Og sådan noget. Jeg gik på studenterkursus, og der var der en rektor, som var meget sød og varm og åben, og havde altid sagt, hvis jeg har det mindste problem, så kom til mig, min dør står altid åben. Og så gik jeg ind til ham, og så sad jeg i det der kontor, og så begyndte jeg at græde. Og han sagde, hvad er det dog? Så sagde jeg, jamen, jeg er blevet gravid. Jeg kan ikke tale med nogen om det, jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Kender du nogen, der kan hjælpe mig? Og så græder jeg, og så kommer han over til mig, og så tager han mig op og sådan for at trøste mig og holde om mig og sådan noget. Og jeg græder og synes, det er rigtig, rigtig rart, ikke, at der er nogen, der tager sig af mig. Ikke? Men så begynder han så at begynde at tage på mig, og sådan, tage op og ned af mig og rundt på og kysse mig på halsen og være sådan meget og sådan sige, du er sådan en dejlig pige, og du er så skøn. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, for det der med bare at sige, lad være med det, og skubbe ham væk, og sådan noget, det findes ikke. Og så står jeg bare der, og så kysser han mig, de der smalle læber, der kysser mig, og jeg sådan siger, nej, og siger han, prøv nu det her, du skal ikke være ked af det, jeg skal nok hjælpe dig, hvis ikke det lykkes. Jeg har altid synes du kan blive min elskerinde, jeg har altid synes du var så skøn. Så jeg kan faktisk ikke helt huske, hvordan jeg slipper fri, men det er et eller andet med, at jeg skal gå, og jeg skal hjem med min far, og et eller andet, og jeg kommer ud af døren, og jeg kan bare huske de der trapper ned, hvor jeg går ned og føler en uvirkelighed. Altså, jeg aner simpelthen ikke, hvad jeg skal stille op. Og så går jeg til mødrehjælpen. Rædselsslagen, fordi hvis man går til mødrehjælpen og får afslag, så er det en forbrydelse, hvis man får fjernet barnet. Men jeg er så sikker i min sag på en eller anden måde, fordi jeg får Paul, min kæreste, til at lade som om, han ikke vil have noget med mig at gøre. Og så fortæller jeg dem deroppe om min forfærdelige barndom. Så er det, jeg flytter ind til mor Grete, og med bankende hjerte fortæller hende det. Og hun hjælper mig. Så får jeg et ja fra mødrehjælpen, hvilket jeg var så lettet over. Og så imellem to eksamener, en engelsk og en tysk eksamen, så får jeg på Øresundshospitalet en abort, og da jeg vågner op, så sidder min far der.